Hej og velkommen til det her webinar om handelsplatformen eToro. eToro er jo en handelsplatform, der både er meget pædagogisk og som også kan bruges til såkaldt copy trading. Og udover det vil jeg så sige, er der også nogle andre fordele, ikke bare med hensyn til copy trading, men også med hensyn til priser, men det vil vi komme meget mere ind på nu her i webinaret. Med os i aften har vi nemlig Andreas Damgaard, der arbejder for os på Investor.dk og også på Daytrader.dk, og som er superbruger af eToro. Hvis I har spørgsmål undervejs til Andreas, så skriver I bare i det lille vindue, hvor I også skrev, at I kunne høre mig. Så stiller jeg spørgsmålene videre til Andreas, som så forhåbentlig kan svare på det. Så Andreas, hvis du kan høre mig, så er det vel egentlig bare at gå i gang. Det håber jeg, at du kan. Det kan jeg, Erik. Alle kan du tider, høre mig? Og jeg kan også høre. Det kan jeg, ja. Så ved du, jeg skifter lige skærmen over til dig, og så kan du egentlig gå i krig. Øjeblik. Sådan der. Sådan, nu kan og så vi har du min se PowerPoint din... slide. Lige præcis. Yes. Jamen, så vil jeg tage over. Jeg skal lige altid flytte den her. Sådan. Jeg skal lige skynde mig at sige her, inden jeg kommer i gang, at, at slidesene her for det her slideshow, de bliver sendt rundt her efterfølgende. Dagens agenda her... det er først og fremmest risikoadvarsler. Der er hele to af slagsen i dag. Dels i forhold til berøringen i forhold til CFD-handel, og så også i forhold til copy trading. Så vil jeg fortælle om eToro, om handelsplatformen eToro, eToros baggrund og den investorsikkerhed, man har, når man er kunde hos eToro. Så vil jeg fortælle om det produktudbud, som eToro har på hylderne. Jeg vil fortælle lidt om gratis handel med aktier ETF'er, som eToro har relativt banebrydende har gennemført for ikke så længe siden. Så vil jeg fortælle om, hvad CFD-handel er, og jeg vil komme med nogle eksempler på CFD-handel og hvad man kan bruge det til. Jeg vil komme lidt ind på mindst mulig eksponering, hvis man gerne vil minimere sin risici, hvordan man så laver mindst altså handler med mindst mulig eksponering. Så vil jeg fortælle en lille smule om copy trading. Det vil der komme to webinarer ind om henholdsvis en uge og to uger, hvor man kommer meget mere i dybden med, hvordan det fungerer osv., men jeg vil lige berøre det her. Så vil jeg demonstrere handelsplatformen live i form af en demo eller en virtual account, og jeg vil summere lidt op og komme med lidt tips og tricks. Så vil jeg fortælle lidt om de omkostninger, der er hos eToro, og hvor man kan læse lidt mere. Den første risikoadvarsel, det er omkring CFD. En hel del af eToros produkter er CFD-baseret. CFD er jo baseret på gearing, det vil sige belåning, og det kan medføre tab af hele ens kontoindestående. Der er aldrig mere end ens kontoindestående, som hvis man er privat investor, altså detailinvestor. CFD-handel er på grund af det ikke egnet for enhver, og man skal ikke investere mere, end man kan tåle at tabe. Og man skal sætte sig ordentligt ind i, hvordan CFD-handel fungerer, hvilke egenskaber CFD'er har, og man skal til enhver tid have styr på sin risiko. Den anden del af risikoadvarslen er omkring copy trading. Det kan også være baseret på gearing, ikke nødvendigvis, men det kan så også medføre, det kan medføre tab af hele det investerede beløb i hos den trader, man nu har skudt penge ind i. Men man kan så selv i systemet fastsætte et stop loss, så man går ud af investeringen allerede inden. Afkast og risiko hænger naturligvis sammen, så høj afkast er typisk også lige med stort set altid lige høj risiko. Og historisk afkast er naturligvis ikke en garanti for fremtidige gevinster. Og igen, man skal ikke investere mere, end man kan tåle at tabe. Man skal sætte sig ordentligt ind i, hvordan copy trading fungerer, de egenskaber copy trading har, og man skal nøje sig efter de investorer, man investerer i, de såkaldte popular investors eller tradere. Dem skal man kigge meget efter. Det kommer vi mere ind på. Hvem er så eToro? eToro er etableret tilbage i 2007 af tre foretagsomme israelske iværksættere. De er så stadigvæk i ledelsen i dag og i ejerkredsen, men sidenhen er der kommet langt flere ind. De var relativt banebrydende, især inden for copy trading. Det her begreb social trading, som vi kender fra social media, det er egentlig det, man har taget ind her og bruger, både i forhold til, at man kan kopiere andre, men også, at man kan interagere med alle mulige andre investorer og få den her wisdom of the crowd. Det er stort set et
der er i hvert fald en vigtig del af eToro, det er netop det her social media, som jeg også kommer ind på, den her sociale del. eToro skulle have over 5 millioner brugere globalt set i over 140 lande, og eToro er hjemmehørende på Cypern. I hvert fald hvis man er kunde fra Danmark, så er man med i den licens, som eToro har på Cypern, og som derfor er under tilsyn af de cypriotiske børsmyndigheder, Cyprus Securities and Exchange Commission. Det er jo et gældende for temmelig mange af de her udbydere af CFD-produkter, at de hører hjemme i, på Cypern. Jeg kommer tilbage til, hvad det indebærer lige om lidt. Hvorfor skal man så vælge eToro? Det skal man, fordi at eToro har en meget intuitiv og meget innovativ og meget let tilgængelig handelsplatform, både til web og også til mobil. De to ligner hinanden, er opbygget efter samme skabelon. Der er rigtig gode muligheder for teknisk analyse og visning af forskellige kursgrafer på forskellige skærme, eventuelt hvis man har flere skærme. Der er et fornuftigt produktudbud. De er ikke dem, der udbyder allermest på markedet, men med over 1000 forskellige produkter, så har de stort set det hele. De er jo de førende inden for begrebet copy trading, og det var vel også dem, som opfandt det i sin tid. Der er et lavt krav til minimumsindskud, $500 i forbindelse med det her copy trading forløb. Man skal være opmærksom på, at alt handles og afregnes i US dollars, hvis man har valgt at åbne sin konto i US dollars. Og det er det, vi anbefaler. Man kan også åbne den for eksempel i euro, ikke danske kroner, men der påløber nogle ekstra vekselomkostninger, og det er ikke så hensigtsmæssigt. Hans platform er som udgangspunkt på engelsk, men man kan faktisk godt vælge dansk som sprog, og samme på hjemmesiden også, så alt bliver oversat. Det er dog ikke altid en fordel, fordi nogle gange er de her oversættelser en lille smule vanskelige, men det er selvfølgelig smag og behag op til den enkelte. Hvordan er man så stillet, hvis man er investor, altså kunde hos eToro? Som jeg sagde, så er brokeren hjemmehørende på Cypern, som mange af de her udbydere er. Og det betyder, at man er omfattet af EU's investorbeskyttelsesregler, man er omfattet af f.eks. MiFID-direktivet og alle de øvrige regler, eksempelvis at der er en såkaldt Investor Compensation Fund under cypriotisk lovgivning, men det betyder, at man er dækket med op til 20.000 euro i tilfælde af konkurs eller økonomisk uføre for eToro's side. Reglerne stiller også krav om, at man skal kunne klage, og man skal oplyse som forskellige risici. Der er også lovkrav om segregeret konti, det vil sige, at kundekonti skal holdes adskilt fra eToros egne midler, så der ikke måske sammenblanding. Det er igen en sikring af ens midler. Og så er det ikke muligt at tabe mere end sit indestående. Det var sådan, at for cirka et års tid siden, så strammede de europæiske børsmyndigheder ESMA grebet omkring de her broker i forhold til detaljinvestorer. Blandt andet så strammede de op for eller satte begrænsninger på, hvor meget man må give, når man eller åbner forskellige positioner. Det var løbet lidt løbsk, og det var temmelig nemt at tabe sine penge ret hurtigt. Og herudover blev der også indført det her krav om, at man ikke kan tabe mere end sit indestående. Det, hvis det skulle ske, at eksempelvis hvis markedet gaber, ikke, falder 5-10%, og man er eksponeret i den modsatte retning, ja, så må brokeren selv æde det tab, der måtte opstå. Produktudbud? Andreas? Ja? Hvad hedder det? Og de er jo også godkendt af det danske finanstilsyn. Bare lige for at få det på plads, ikke sandt? Ja, eller de er i hvert fald registreret, kan man sige, af det danske finanstilsyn. De fører jo ikke tilsyn med brokeren. Det gør man jo, det gør det nationale tilsyn. Men det er rigtig nok, de er registreret i finanstilsyn, og det skal de også være for at kunne udbyde produkterne herhjemme. Så det er rigtigt, ja. Okay, og lige for at få det på plads. Ja, ja. Produktudbydet, i forhold til større aktieindeks, så kan man så investere i 13 forskellige. Herunder DAX, Dow Jones, FTSE osv. I forhold til råvarer er det primært guld og olie naturligvis, men også kobber og lidt forskelligt. I forhold til valuta er det 47 forskellige valutakryds, både lidt større og lidt mindre. I forhold til enkeltaktier er det omkring 1000 fra de allerstørste børser. Herunder faktisk også 14 danske aktier og del svenske og norske også. Og også 100 fra Hongkong, som er
større kinesiske aktier, såsom Tencent og Bank of China. Der er selvfølgelig også mange af de aktier, som er konoteret på New York og Nasdaq, og så kan man muligvis også handle dem der. Så kan man handle ca. 150 forskellige ETF'er, herunder amerikanske, som man jo normalt ikke kan handle som EU-borger eller som dansker, fordi de her documents, eller de her investor, key investor documents, ikke er oversat til dansk. Men det kan man altså her. I forhold til kryptovaluta kan man handle 16 forskellige coins, en masse kryptokryds og en masse krypto i anden valuta end US dollars, eller mod anden valuta end US dollar. Men alt i alt et udbud, som vil passe de fleste. Det, der så mangler, kan man sige, det er så mindre aktier selvfølgelig. Og hvis vi tager de danske, så er de kun 14 forskellige. Hvad hedder det? eToro har relativt banebrydende indført noget, de kalder zero commission, i forhold til de fleste aktier og ETF'er, som de udbyder. Ved at det er så slet ikke, hvis man køber dem, ganske almindelig handel, man køber uden gearing, kun lange positioner, så køber man faktisk den underliggende aktie, og ikke en CFD. Der er slet ingen skjulte omkostninger i den forbindelse. Man handler uden at betale kortage, uden at betale spreadtillæg, som man normalt bliver man opkrævet et spreadtillæg, hvis man handler en aktie som CFD. Og det gør man også her også i eToro, hvis ikke at aktien tilbydes som zero commission. Det er langt de fleste, der gør det. Det er eksempelvis alle aktier fra New York, Nasdaq, London, Tyskland, Stockholm, dog ikke Danmark desværre, men stort set alle de andre. Jeg skal også sige, at man betaler heller ikke diverse transaktionsgebyrer, som børserne kan finde på at opkræve, f.eks. ADR-gebyrer og den slags. Den mindste handel er 50 US dollars, så man kan altså handle fraktioner, altså andele af aktier. Man kan kun, som jeg sagde, købe altså lange positioner, som ikke er gearet. Alt andet er CFD, f.eks. korte positioner eller gearede positioner. Aktierne bliver opbevaret i et samlet depot, så køber man, ja, så når man køber de her aktier, så bliver de så lagt sammen. Man får selvfølgelig udbytte og så videre, modregnet noget skat, men det fungerer sådan set på samme måde, som hvis man købte aktierne direkte. Den eneste forskel er, at der er ikke nogen gebyr af nogen som helst start og ingen tillæg eller noget som helst. Så det kan man sige, det er kun en kæmpe fordel. Kryptovaluta. Hvis man køber, altså investerer i de her coins, køber dem som lange positioner uden gearing, så køber man også den underliggende kryptovaluta. For eksempel Bitcoin, Ether eller hvad det måtte være. Hvis det derimod er korte eller gearede positioner, så er det i form af CFD. Og kryptokryds er altid CFD'er. Mindstbeløb er $25 og $50, hvis det er gearede positioner. Og man skal så være opmærksom på, at kryptovaluta ikke er omfattet af EU-reglerne, fordi det er ikke et reguleret produkt. Det er ligesom, når man handler krypto på en kryptobørs hvor som helst i verden. Hvad er så CFD-handel? En CFD er en forkortelse for en contract for difference på engelsk, altså på dansk differencekontrakt. Det er et finansielt instrument, et derivat, det vil sige et afledt produkt, som afspejler eller er afledt af et underliggende aktiv. Det kunne for eksempel være et aktieindeks, det kunne være en aktie eller en råvare eller andet. Det følger altså fuldstændig det her underliggende produkt, men man ejer ikke selve produktet. Brokeren er altid modpart i den handel, man indgår, i modsætning til hvis man handler på børsen, f.eks. køber en ganske almindelig Novo-aktie på børsen, så handler man jo med en modpart på børsen, altså en anden spiller. I det her tilfælde, der er det et ikke børsnoteret produkt, og brokeren er altid modpart, så man kan altså ikke gå ud i markedet og sælge produktet bagefter. CFD-handlen er baseret på gearing, det vil sige, at man via såkaldt markedsindsættelse skal deponere en lille andel af sin investering, sin eksponering, og man låner resten af brokeren. Eksempelvis hvis man gerne vil være eksponeret for $1000, så skal man måske stille $100 i markedsindsættelse, altså i eller hos som brokeren tilbageholder fra ens konto, og man har så en gearing på 10 gange. Hos eToro kan man så faktisk helt fravælge det her gearingselement. Man bestemmer selv, hvor meget man ønsker at geare sin investering, og det er også rigtig godt i forhold til nye investorer. Hvis man
stille og roligt, og uden at løbe den alt for meget risiko, gerne vil stifte bekendtskab med de her produkter. Man kan vælge helt ned til 1-2 gange gearing, og så op til det maksimale gearing. Kommer lidt tilbage til de her gearingsfaktorer lige om lidt. Hvorfor skulle man overhovedet lave CFD-handel? Det er især, fordi det er utrolig nemt at opnå eksponering på stort set alle typer markeder i hele verden. Herunder for eksempel også råvarer osv. Det er meget nemt både at gå lang, hvis man tror, at markedet skal op, eller at gå kort af shorte, hvis man tror, at markedet skal ned. Man kan bruge det til at afdække en risiko, for eksempel på en eksisterende portefølje. Det vil sige, at man hedger. Man kan også bruge det til spekulation, hvor det her især gearingselementet kommer ind, fordi netop på grund af gearingselementet, så får man mere smæk for skillingen, altså man kommer længere for de penge, man nu har. Og det er også derfor, at produktet ikke nødvendigvis er egnet for enhver, og man skal huske at passe på risikoen. CFD-handlen hos eToro, den adskiller sig en lille smule for andre udbydere, hvis man har handlet den her slags produkter før. Typisk vil man handle i antal kontrakter eller antal lots, antal aktier eksempelvis, som udgør den pålidende værdi af indekset eller af den her aktie. Hos eToro, der handles for det første alt i samme valuta, US dollars, uanset hvad instrumentet er denomineret i. Novo i danske kroner, ja, det handles i US dollars. DAX, som jo egentlig er i euro, det handles også i US dollars. Og hos eToro er det på den måde, at man vælger et bestemt beløb, som eToro kalder amount, og så vælger man en tilhørende gearingsfaktor, som gange med hinanden udgør den eksponering, man har i positionen, det vil sige ens exposure. Så hvis man vælger, som eksemplet før, at lægge 100 kroner, som man deponerer i markedsindstillelse, det er så det amount, og giver det 10 gange, ja, så har man eksponeret sig selv for 1000 dollars. For det betaler man et spread, altså i forhold til, når man køber og sælger, og eventuelt finansieringsrenter, hvis man beholder positionerne natten over. Igen, for eksempel hvis man har købt aktier eller ETF'er, exchange traded funds, børsnoterede investeringsforeninger, så betaler man ikke de her overnight renter. Jeg har to cases, som skal vise det, og jeg viser det også, når jeg kigger på Hans platform live lige om lidt. Hvis vi antager, at vi vil købe et par Tesla-aktier som CFD, så har jeg så sat det op her, som hvis man købte Tesla-aktier almindeligvis, eller som en aktie-CD, CFD. Hvis man Tesla handler i ca. 220 dollars, hvis man ønskede at opnå en eksponering, altså en samlet investering på 500 US dollars, så skulle man så købe 2,24 aktier. Og det kan man selvfølgelig ikke. Man kan kun købe hele aktier. Hvis man handler på et ganske almindeligt marked hos eToro, kan man så godt købe 2,24 aktier. Men lad os sige, at man kunne købe de her 2,24 aktier, så er kontantbehovet 500 US dollars. Hvis man i stedet for køber det som en aktie-CFD hos eToro, så sætter man det beløb, man ønsker at investere, amount til 100 dollars. Man vælger en gearing på faktor 5, og dermed får man så en samlet eksponering på 500 US dollars. Kontantbehovet, finansieringsbehovet, er derimod kun 100 US dollars, det vil sige en femtedel. Man får altså samme eksponering med forskellig kontantbehov. Hvis man beholder en CFD natten over, så pålægges man så de her overnight renteomkostninger, medmindre man selvfølgelig ikke vælger at give. Andreas, der er en, der spørger sådan nogenlunde, hvad de her overnight renter er. Ja, det kan man så tydeligt se. Det følger, jeg kommer faktisk ind på det lidt senere, men man kan faktisk se det her. Det her, det er en købsticket på de her Tesla-aktier. Nede i bunden står der så overnight fee, og der står et daily overnight fee, og så weekend. Hvis man beholder en aktie weekenden over, så betaler man jo for 3 dage, lørdag, søndag og så en hverdag. Men i det her tilfælde er det så 12 cent. Det skal man så regne om i forhold til ens eksponering, som så er 500 dollars. Og typisk så er det sådan, afhængig af hvilket instrument det er, hvis det er amerikanske aktier, så er renten noget højere, for renteniveauet er jo noget højere i USA. Men jeg mener, at hvis man er lang, så er det noget med 7-8%, og hvis man er kort, er det en 3-4%. Det er væsentligt lavere, hvis man handler noget i euro, f.eks. DAX, så mener det er en 3-4%. Det prøver jeg nu, eller?
Ja, det er selvfølgelig pro anno, det her omregnet. De her procentsatser er omregnet til pro anno, så det er årlige renter. Men den amerikanske rente er forholdsvis høj, så det bliver hurtigt højt. Og i forhold til, man kan se det inden, jeg kan vise det her et link, hvor man kan se den helt nøjagtige, og selv regne det ud. Udover at man kan regne det ud, at det står her i bunden, når man handler. Men visse produkter, f.eks. kryptovaluta, har en noget højere rente end de her renter. Det her er så som sagt en købsticket på Tesla-aktie. Tesla har tickerkoden TSLA. Den handles i de her 223 dollars. Men det er sådan set ligegyldigt i forhold til, hvis man handler igennem eToro, for der sætter man et beløb. I det her tilfælde 100 US dollars. Jeg har valgt her en gearing på 5. Samlet set en eksponering exposure på 500 US dollars. Og man vælger så bare open trade her. Men det er i hvert fald rart, at man for inden man handler, kan se, hvad de her daily, de her overnight fees er. Og man kan så også se her, det begreb, som eToro kalder units, det er faktisk enheder. Og det var det, som jeg nævnte eller sagde før på sliden. 2,24 aktier. Det er det samme som units, hvis man handler for 500 US dollars. Et andet case her, det er salg af en CFD i det tyske DAX-index, altså det indekset for de 30 største tyske aktier. DAX handles i øjeblikket i 11.700 euro, i pålydende værdi, altså knap 90.000 danske kroner. I forhold til DAX, så vil minimumseksponeringen, hvis man ønsker at det, man mindst skal eksponere sig for at kunne indgå en handel, det er 2.000 US dollars, altså ca. 14.000 kroner. For at ramme det, kan man fx sætte et amount, beløb, investeringsbeløb til 200 dollars. Man kan vælge en gearing på 10. Det giver samlet set en eksponering på 2.000 US dollars. Man skal så betale de her, eller handelsplatformen tilbageholder 200 US dollars 10% i margin. Og man er så eksponeret sig for minus 2.000 US dollars. Det vil så sige, hvis DAX falder 1%, ja, så tjener man 20%. Eller tjener man 20 dollars. Det er altså 10% af ens investering, fordi man har givet den 10 gange. Man betaler i spreadomkostning for det 2 point, og eventuelt de her overnight finansieringsomkostninger på lidt over 3% pro anno. Og igen, en ticket her for salg af sell her, at GER30, som er det short navn, som eToro bruger for DAX. Beløbet er 200 dollars, gearingen er 10, eksponeringen, exposure er 2.000. Og man kan så se hernede, hvad overnight fee er osv. Mindst mulig eksponering, hvis det er, man ønsker at... Det er sådan en oversigt over, hvis man nu gerne vil i gang og ønsker at eksponere så mindst muligt og komme længst muligt for det penge, det antal dollars, man nu vælger at sætte ind på sin konto, så kan man, ud over det, så viser den her i venstre kolonne, det er altså produktet, altså instrumenttyperne her. Og næste kolonne viser så i forhold til, om det er en CFD, eller om det er reelt ejerskab, altså man køber det underliggende aktiv. Det viser så henholdsvis den eksponering, man mindst skal investere i, hvis man ønsker at åbne en position. Den sidste kolonne viser så også den maksimale gearing. Den mindste gearing er typisk 1 eller 2, hvis det er CFD'er. Det kan faktisk godt være 1, hvis det er en CFD, hvor man ikke kan købe det underliggende aktiv. For ellers, hvis det er en gearing på 1, så vil det så bare være et køb af det underliggende aktiv. Men altså 50 dollars skal man mindst købe for i forhold til enkelte aktier, ETF'er, hvis man ønsker at eje den underliggende aktie. Hvis det er CFD'er, så er det 200 US dollars for ETF'er og 500 US dollars for enkelte aktier. Kryptovaluta 25 dollars, de større aktieindeks 2.000 dollars, valuta kryds 4.000 dollars, råvarer 2.000, det samme med guld. Guld kan man give lidt noget mere end råvarer, fordi guld er et forholdsvis likvidt instrument. Det man kan give allermest, nemlig 30 gange, det er de større valutakryds. Og de større aktieindeks kan man give op til 20 gange. De her gearingsniveauer er i øvrigt fastsat af ESMA, af de europæiske børsmyndigheder, så det går typisk igen.
fra broker til broker, hvis man er detailinvestor inden for EU. Og så har vi så copy trading, og hvad er så det? Det er jo især, som jeg nævnte, så er eToro især blevet kendt netop for at udbyde det her copy trading, og blandt andet fordi det er så utrolig nemt, og man kan kopiere andre trader en til en ved få klik. De trader, man kopierer, benævnes de, hvad skal vi sige, de mest populære af dem, eller de mest attraktive af dem, benævnes Popular Investor, eller PI, af eToro. En PI, når man har fået den betegnelse, så har man levet op til nogle krav for eToro og blevet godkendt af eToro til at være privat investor. Og det betyder, at man blandt andet har levet op til nogle krav om, at man har fungeret et vist stykke tid som investor, man har en vis indestående kapital, man har vist, at man kan styre sin risikoeksponering. Man kan også godt kopiere andre trader, som ikke nødvendigvis er popular investor, men det er klart, at sikkerhedsmæssigt vil det være bedst at tage de her popular investors. Man skal mindst indskyde $200 hos den enkelte popular investor, og når man så har gjort det, så sørger systemet for fuldstændig at afspejle forholdsmæssigt PI'ens handler, både eksisterende positioner og fremtid. Man kan godt fravælge eksisterende positioner, hvis man ikke ønsker det, og man kan også lukke enkelte positioner, hvis man skulle ønske det. Men det fungerer så på den måde, at hvis PI'en tjener 25%, ja, så tjener kopisten så også 25%, og omvendt selvfølgelig, hvis PI'en taber. Der er ikke nogen skjulte gebyrer her, andet end almindelig spread osv., så man betaler det samme som PI'en betaler, når PI'en handler. Inklusive også overnight fees og så videre. Andreas, gælder det også gearingen, altså den gearing, som... Ja, det følger. Man følger fuldstændig den måde, som PI'en investerer på. Så man skal jo, hvis man er bekymret for gearing, så skal man jo gå ind og se på den enkelte PI. Det kommer jeg lige tilbage på den næste slide. For umiddelbart er der jo ikke nogen, som jeg har skrevet her, der er ingen garanti for noget som helst. Afkast og risiko hænger sammen. Så jo større afkast, jo højere risiko vil der typisk være. Der er sådan set ingen garanti for, at en PI pludselig begynder at agere helt anderledes og påtage sig en masse risiko. Men altså, man er ligesom i samme båd, der er som sagt ingen risiko. Men typisk vil en PI jo have interesse i at blive ved, fordi han får nogle penge, hvis han er dygtig nok, og vedvarende er dygtig nok, så får han nogle penge af eToro for at udbyde den her tjeneste. Og eToro tjener jo så på alle de her, der kopierer, der nogen, der har flere tusind kopister, og det kan lige pludselig blive til rigtig mange handler, og det er jo der, at der er en idé i det også fra eToros side. Så man har i hvert fald samme interesse. Okay, Andreas, du sagde, at der er ingen risiko. Jeg går ud fra, at der var en talefejl. Sagde jeg ingen risiko? Ja, helt sikkert, der er masser af risiko. der er ingen garanti. Jeg skulle have sagt, der er ingen garanti for noget som helst. Altid, det er godt. Yes. og det kan lyde enkelt, og det er det sådan set også. Men i praksis kan det så være svært at finde PI'er, som i hvert fald over tid vedvarende kan levere nogle tilfredsstillende resultater. Så det, man skal være opmærksom på, nogle af de faldgrupper, der er, det er, at man skal undersøge de her PI'er grundigt, for der er tusindvis af dem derude. Heldigvis giver eToro adgang til en lang række meget informative oplysninger om de forskellige trader, som også gør, at man kan holde dem op mod hinanden. eToro har lanceret et begreb, en risk score, som er en score mellem 0 og 10, som holder PI'ens afkast op mod den påtagende risiko. Det er beregnet ud for sådan en bar, altså value at risk, hvor man så siger, at inden for, der er 99% sandsynlighed for, at porteføljen vil bevæge sig så meget. Så vidt jeg husker, så vi kommer meget nærmere ind på det i nogle af de næste webinar, men en risk score på 5, som den her person har, kan maksimalt flytte sig 5% på et døgn. Og man kan så regne forskellige, man regner ud for 7 dage og for per måned og så videre. Og man regner både ud en max score og en gennemsnitlig score for en måned. Man betaler altså alene det almindelige spread og eventuelle finansieringsomkostninger.
som jeg nævnte, så offentliggøres den her statistik for de enkelte PI'er. Jeg vil vise det lige her om lidt. Jeg vil også vise, hvordan man kopierer en popular investor. Men man skal for eksempel se på, om afkast er konsistent over tid, og holde det op imod, hvad risk-scoren er. Størrelsen på drawdowns, det vil sige, hvor meget porteføljen er faldet på en dag og på et år osv. Det skal selvfølgelig helst ikke være en alt for stor procentvis størrelse. Man skal også se på, hvor mange der kopierer vedkommende, og hvad trenden er. Løber de fleste skræmmende væk, eller de fleste løber skræmmende væk inden for kortere tid, så kan det være, der er noget galt. Hvilken strategi har den enkelte valgt? Hvordan har vedkommende beskrevet det? Og man kan se handelsmønster. Man kan jo se historikken et år tilbage, hver enkelt handel, som PI'en har foretaget. Og endelig kan man så følge med i, hvad PI'en skriver i sit newsfeed, og der er nogen, der skriver temmelig meget, og helt klart har indsigt på mange områder, virkelig dyrker det her, og skriver nogle rigtig gode analyser osv., og typisk svarer ret hurtigt, hvis man har spørgsmål. Det skal man skal endelig stille spørgsmål. Udover webplatformen, så har eToro også lanceret mobilapps, som fungerer efter samme skabelon og fungerer super godt, både til iPhone og Android, og man kan også bruge det til iPad. Og det kan bruges både til at følge med og handle osv. Så vil jeg demonstrere hans platform. Skal jeg lige trække den ind her. Nu når vi er ved det, så spørger Lars, om man medregner overnight fees, når man opgør de her Populars Investors ja, tab. Ja, det gør man. Okay. Ja, okay. Alt er regnet med, og man kan ordentligt købe se det. Man kan se, at jeg har faktisk... Jeg skal lige have maksimeret den her. Jeg lige har fundet min mus. Der er den. Sådan der. Det kan vi faktisk godt lige tage. Vi kan lige gå ind her i historikken i min portefølje her. Jeg skal lige måske sige, inden jeg gør det, at det her, det er så en... sådan. Jeg har lige et lille museproblem her. Nå, men det fungerer nogenlunde. Det her, det er en virtual account, det vil sige en demokonto. Og den, man har sin real account samme sted, hvis man har åbnet en konto. Det har jeg så ikke gjort på den her konto endnu. Det er en demokonto, vi bruger til det her demonstration. Så der får man så $100.000 fiktivt, som man så kan investere. Det jeg egentlig vil demonstrere her, det var, at jeg her i går lukkede en position, jeg havde investeret i en eller anden tilfældig popular investor, ham her, Omar. Jeg kan så klikke på den her, og jeg kan så se her, jeg har investeret $1.000, og jeg har så været uheldig at tabe $50, altså cirka 5% på det. Der er blevet opkrævet 9 cent i fees på det. Jeg kan klikke her igen. Jeg kan så se her, jeg stoppede med at kopiere ham den 19.8. Og hernede kan jeg så se de enkelte handler. Jeg åbnede kopieringen her den 12. i 6. og lukkede den så her i går. Og tog nogle heftige tab på nogle små handler her. Og man kan så se for eksempel, der er kommet dividende ind, altså noget udbytte. Og jeg kan så se hernede i bunden, at ja, det er så de her total fees. Det er så ikke fordelt ud, men de der fees er så med i beregningen af de her procenter osv., som der blev spurgt om. Jeg vil lige hoppe tilbage her til at vise oversigten her. Så kom den op her. Watchlist her. Jeg var faktisk inde i porteføljen her. Den tror jeg lige, jeg vil starte med at vise. Det her er så min fiktive portefølje med de positioner, jeg har i øjeblikket. Jeg har aktier i Apple. Jeg har nogle bitcoins. Jeg har nogle aktier i DSV. Jeg har aktier i det amerikanske SP500 indeks, som er gearet 20 gange. Og så har jeg nogle aktier i Ubisoft her. Jeg kan så se her, min gearing kan jeg se her under leverage. Jeg kan så se en gennemsnitlig åbningskurs. Jeg kan se, hvad jeg netto har investeret. Det vil sige, min eksponering er jo så gearingen gange det, jeg netto har investeret til at starte med. Jeg kan se min tab-gevinst her under profit-loss. Jeg har tjent $4 på min Apple-investering her.
svarende til 8%. De 8%, knap 9%, er så regnet ud i forhold til det investerede beløb. Og der er så ikke nogen gearing i det her tilfælde, så det vil så være det samme. Der er så værdien af positionen nu, inklusiv tab og gevinst. Jeg kan sælge i kurs 211, og jeg kan købe i kurs 200, ja, også 11. Det er et relativt lille spread, der er her. Bitcoin er det samme, eller samme opsætning her, der er heller ingen gearing. Hernede kan jeg se, at jeg har $109,000 tilgængeligt, som jeg kan investere for. Jeg har allokeret de her $2,000 i markedet her. Det er min køb her. Det er net invested. Og jeg har så $360 i open profit, og jeg har samlet set 111.000 her virtuelle dollars. Så vil jeg lige gå videre her og fortælle lidt om de watchlist, man kan lave. Altså, det vil sige lister over forskellige instrumenter, som man er meget interesseret i og kigger meget med. Man kan lave sin egne her, for eksempel. Jeg har lavet med amerikanske aktier, med danske aktier her. Det danske marked er selvfølgelig lukket nu. Og man kan lave de så meget, man nu vil. Går jeg lige ind til my watchlist. Man kan også få dem vist som firkanter her i stedet for, hvis man skulle ønske det. Man kan gå lige tilbage. Man kan få vist hvad hedder det, et daglig ændring, ugenlig ændring og månedlig ændring. Køb og salg. Hvis jeg skulle lægge køb her, så skulle jeg bare trykke buy her. Det gør jeg lige om lidt. Den sidste kolonne her, sentiment, viser så, hvor mange af eToros kunder, der køber henholdsvis sælger. Der er 64% af de kunder, der har investeret i DAX, som er købere, og resten er så sælgere. Man kan så se hernede af forhold til de amerikanske to indeks, SP500 og Nasdaq 100, er der flest sælgere. Eller så er der flest købere, der er altså flest hos eToro, som tror, at markedet de skal opnå. Så er der det her newsfeed, som er det her sociale instrument, eller den sociale del af det her. Det har heldigvis en ret god funktion, der hedder Translate, Google Translate, så jeg kan oversætte, hvad ham her Ibrahim nu har skrevet, hvis det skulle være interessant. Der skal man selvfølgelig lige lære at kende skidt for kanal her, for der kan være alt muligt, og det er ikke alt, der er lige interessant at spamme og så videre, hvad man nu ellers kender. Men man kan gå ind på enkelte instrumenter, enkelte aktier, og der kan man altså godt finde nogen, som ved, hvad det her drejer sig om. Faktisk en ganske god funktion. Det er også den måde, man kan selv skrive herop ved at trykke herop. Det kan man så ikke, når man har et virtual account. Men så kan man så skrive et eller andet, som man mener er interessant ud til tilhørende. Også den måde, man kan gå opmærksom på sig selv, hvis man gerne selv en dag vil have forhåbning om at blive popular investor. Hvis man skal undersøge, hvad for nogle produkter eToro har, så trykker man her på Trade Markets, og så vælger man for eksempel crypto, hvis det er det, man er interesseret i. Der er så 16 forskellige de her mønter, og man kan så tage ETF'er i stedet for. Der er så 145 forskellige. Og så fremdeles. Copy people, det er, når man så gerne vil finde nogen, man gerne vil kopiere. Der er forskellige søgekriterier heroppe, så man kan søge på alt muligt og snævre ind, og så gå i dybden med de enkelte, for eksempel hvor meget afkast de har haft, i hvor lang tid, for eksempel over måske de sidste 2 år, og hvor de kommer fra. Det kunne være nogle særlige lande eksempelvis, og hvilke markeder de investerer i. Og der er også en avanceret søgning her. Man kan også se nogle af de. Går lige tilbage her. Man kan se for eksempel top investorer her, og nogle der trender, for eksempel for mange kopister lige for tiden, og så de mest kopierede, for eksempel Jeppe Kirk Bunde her, som har over 6.000 kopister. Jeg vender lige tilbage til, hvordan man køber sig ind hos en jeg vil bare lige tilføje, Jeppe Kirk Bunde, han er dansker, og han har faktisk holdt nogle webinarer for os, også en meget dygtig fyr, og jeg kan se, at han er den mest kopierede overhovedet på eToro, så det er jo lidt spændende. Ja, jeg kan jo lige klikke på ham, nu vi er ved ham. Der kan man så for eksempel gå tilbage her, og så se hans performance. Han har performet okay i år, 29% med de markeder, vi har haft. Han har haft en dårlig maj måned, kan jeg se her, men kom stærkt igen i juni. Og man kan også, hvis man går længere tid tilbage, han har været en del år på markedet, mener jeg. Han har faktisk haft nogle ganske fornuftige afkast. Han har selvfølgelig også haft et par år med negative resultater. Men
den her statistik, som jeg snakkede om, at gennemsnitlig risk score er kun på 4. Hvis den er over 6, så kan man ikke kopiere en popular investor. Så det må maksimalt være 6. Man har så de her 6.000 kopister, og så mistet en 67 her den sidste uges tid. Men man kan så se her, hvor meget det antal kopister her, det er så gået lidt ned og så gået op igen her. Så står der så max drawdown yearly 24%, og det er så lidt ærgerligt for ham, ikke? Fordi det var lige da han startede, at han i 2014 eller sådan noget, han kom derned. Men det bliver altså hængende, kan jeg se. Ja, det burde det faktisk ikke jo. Jeg kan se det spørgsmål, fordi han har haft nogle dårlige måneder i slutningen af 18, ikke? 10, 3, 18, det kunne godt passe, at det... Det kunne måske være det der ja. Var igen. Ja. Fordi den plejer kun at gå et år tilbage, nemlig. Det er fuldstændig ret i. Og, jamen, der var ved jo også, vi jo alle sammen... december måned der var virkelig hård ved alle, jo. Ja, det var ikke sjovt at være i markedet der. Og oktober var heller ikke sjovt for Jeppe, kan jeg se. Men det er jo det gode ved sådan noget statistik, og man kan gå tilbage. Fordi det gør virkelig, at man får indsigt i, hvordan de her personer har klaret det. Også under krise, og det er jo også... næsten endnu mere vigtigt, end hvordan de klarer sig, når markedet går op, for så er det jo relativt nemt. Men især når markedet går ned, at det begynder at blive vanskeligt, og man måske får lavet nogle dårlige dispositioner osv. Nu er Jeppe, han er jo så også en langsigtet investor, som investerer meget i aktier, så han er måske lidt atypisk, eller det ved jeg så ikke, om han er atypisk i forhold til eToro, men han er ikke den her, der render efter de hurtige penge osv. Og han har jo et mange forskellige investeringer også, og sidder og han dyrker det jo fuldtids, og jeg bruger faktisk al sin tid på det og lever af det her og går virkelig i dybden med hans analyser og så videre. Og man kan så se alt muligt statistik hernede, men det vil Erik og Christian komme tilbage til meget mere. Man kan også se hans portefølje nu. Jeg klikker bare lige på den her. Han eksempelvis har nogle Facebook-aktier, nogle Loyal og så videre. Og man kan se hans afkast og så videre. Man kan også investere i noget, der hedder Copy Portfolios, som det er jo så ikke decideret investorer, man kopierer, men det kunne for eksempel være nogle algoritmer, eller det kunne være nogle større spillere. Det kunne også være eToro selv, som vælger noget. Der er for eksempel noget med droneteknik her, og der er også noget med cybersecurity og alt muligt. Mange af de her skal man have op til 5.000 euro for, eller dollar selvfølgelig, for at investere som minimum. Nogle af dem er nede på 2.000. Det kunne også være noget med og følge Carl Icahn for eksempel, og Warren Buffett og alt muligt. Så har eToro lavet noget, de kalder eToro Club, som går på, hvor mange penge man sætter ind, så får man nogle forskellige fordele. Jo flere penge man sætter ind, jo flere fordele. Det kunne for eksempel være noget med noget debitkort, og noget adgang til Financial Times, og nogle gebyrer, man slipper for osv. Så er der en rigtig god hjælpefunktion, så man kan trykke på her og få alt muligt at vide temmelig hurtigt. Og man kan også kontakte support igennem det her. Settings, man kan lave nogle forskellige opstillinger af sin account og så videre her. Ja, det var vist hele vejen rundt. Så er der notifikationer heroppe i hjørnet. Hvis man har nogle aktier, man følger med i, så får man eksempelvis besked. Nu har jeg følger med i de danske aktier, så jeg har fået en besked her om Coloplast om, at den har nået en eller anden rekord i 846. Jeg vil springe tilbage til grafdelen her, eller springe hen til grafdelen, og det gør jeg igennem det tyske DAX-indeks her. Klikker på det, og så åbner der så en graf. Og jeg får så vist grafen her over det tyske indeks. Det er så med, hvad hedder det, med en dagsgraf. Så hver bar her, hver candlestick, udgør en dag. Den kan jeg så ændre til, hvad jeg nu ønsker, hvis det nu skulle være en minutgraf, eksempelvis, så jeg kunne følge med i, hvordan det gik lige her nu. DAX handler i 11.632 lige nu. Det tyske marked er jo, det tyske spotmarked i hvert fald, er lukket her 17.30, men futuresmarkedet er jo åbent til 2.30. Eller det lukker kl. 22, og så åbner det igen 2.30. Der er lige sådan en lukkesession der på 2,5 time. Så kl. 2.30 nat åbner det så igen. Og det er næsten åbent 24 timer i døgnet. Det er også sådan, at spreadet er ens, uanset hvornår man handler her på eToro-platformen.
Der er nogle af spreadsene, som er forholdsvis høje og kan findes lavere andre steder, men blandt andet det her med det samme spread over hele døgnet, det er forholdsvis attraktivt. For lige at vise grafen her, så kan man også få vist flere gange, helt op til 6 faktisk. Så kan man så sætte forskellige aktier ind her. Det kunne være SP 500 måske. Jeg tror, du skal kalde den US. Nå, ja. Ja, det var fordi, jeg kom til at trykke for meget. Man kan faktisk også, at det bliver en lille smule ned og så videre. Hvis man har flere skærme, så kan man åbne flere instanser, for eksempel altså i forskellige browser, man kunne åbne. Nu har jeg åbnet den her Opera, så kunne man åbne en i Edge eller Chrome og så videre, så have dem ved siden af. Og store skærme, så kan man selvfølgelig nemt få vist de her 6 ad gangen. Men jeg går lige tilbage til en, det giver lidt bedre overblik. Start her med den her ikon, hvis man vil se en helt præcis kurs på det helt præcise tidspunkt. Nu er det jo en minutgraf, og den går så tilbage her til klokken 18. Og jeg kan så minimere og så gå længere og længere tid tilbage på min minutgraf her. Jeg kan så vælge helt op til en uge ad gangen, så hver bar her, hver candle, udgør en uge. Der kan jeg så komme helt tilbage til 2011, hvis jeg gerne vil lave noget analyse. Eksempelvis går lige tilbage, tager jeg en 5 minutter. Så kan jeg så putte sådan en komparativ analyse ind her, igen her måske med SP 500. Sådan, så bliver den så vist komparativt på skærmen, så man kan se, hvordan SP 500 indekset har udviklet sig samtidig med DAX. Jeg sletter den lige igen. Så kan jeg så sætte nogle tekniske analyser ind, indikatorer for eksempel. Det gør jeg herover her under Studies. Jeg kan eksempelvis godt lide et Moving Average, altså et glidende gennemsnit på 50 perioder. Altså det vil sige, at den røde streg her viser et glidende gennemsnit på 50, da jeg kan sætte flere ind, hvis jeg skulle ønske det. Jeg kan også sætte en anden indikator ind, som jeg selv godt kan lide, der hedder RSI, Relative Strength Index. Så skal jeg lige finde den her. Der. Og den kommer så ind her med de her standardværdier, der er sat op, overkøbt ved 80 og oversolgt ved 20. Og den bliver så sat ind hernede i bunden. Ideen med den her indikator er så, at man, hvis man kommer over de 80 her, det bliver den så ikke vist der. Nu prøver jeg lige at tage en anden timegraf og se, om man kan. Den når ikke lige over de 80. Og der er mange steder, så bruger man 70 i stedet for. Så vil man kunne så. Ideen med den her indikator er så, at hvis man når over de 80, så er, siger man, at aktien den er overkøbt. Bryder den så ned under, sådan så kan det så være, hvad hedder det, være et købsignal, og et salgssignal, og omvendt, hvis den bryder igennem her forneden med de 20. Jeg tror lige, jeg fjerner den igen. Man kan også tegne på grafen. Der er, jeg skal lige sige, der er noget med par 70 af de her forskellige indikatorer, man kan sætte på, hvad man nu bruger. Man kan også tegne. Det er sådan, at jeg vil lige prøve at åbne en handel her, så, fordi man kan åbne handlen her ved at klikke direkte på buy og sell her. Hvis jeg nu siger, at jeg gerne købe for en amount på $500 og en gearing på 20 gange, så får jeg en eksponering på $10.000. Den handel åbner jeg, og så ligger den så her. Den ligger ikke i grafen, men den er så herude. Og hvis jeg så lige går tilbage i grafen, derude i grafen, vil jeg så også kunne se, at jeg har den her position. Jeg så tabte en lille smule, som typisk er mit spread, lige når jeg åbner. Går jeg lige tilbage i den her. Og så kan jeg desværre så ikke se handlen her, men det man så kan gøre, det er, at man kan tegne ind en horisontal streg her, hvor jeg købte den cirka 8, hvis vi nu siger 11.633, at jeg så købte den her position, og så kan man så faktisk skrive her, at jeg havde lavet et køb. Og så kan man så følge lidt med i det på den måde. Man kan også måle, man kan også skifte de her candles stikker ud med almindelig bar og så videre, men candles kan jeg så godt lide. Det er jo sådan, at
De grønne barer viser så en periode, hvor kursen den stiger fra baren starter til den slutter, og de røde viser så det modsatte, at den åbner her. Hvis vi tager den her bar, så falder den så herned og lukker hernede. Det er en meget nem måde at vise det på, og bliver også brugt ret meget. Man kan så tegne, eller man kan måle et fald, f.eks. hvis vi tager her fra toppen og så herned til bunden, så kan vi se hernede i venstre hjørne, jeg kan ikke rigtig vise, men der er så 16 bar her, og den er faldet ca. 10% i den her periode. Jeg skal se om jeg... Man kan også vælge et mørkt tema, hvis man bedre kan lide det, og jeg gerne vil hvile øjnene lidt, så er så det lyse tema her. Men der er i hvert fald masser af mulighed for at lave grafisk analyse. Og jeg kan så hoppe tilbage til min portefølje her, eller til min watchlist, og jeg kan åbne en anden handel. Man kan også se her, at jeg har også SP500 her i øvrigt. Jeg går lige ned og finder en aktie, jeg gerne vil købe, for eksempel en Tesla-aktie. Så får jeg mit orderbillede op her. Den er så default sat op til det her leverage. Det kan man faktisk gå ind under settings og ændre for de specifikke instrumenter, at man vil handle givende størrelser. Og det er rigtig godt, hvis man gerne vil handle hurtigt. Hvis man handler hurtigt her, så kan man godt komme til at handle noget forkert. En forkert gearing for eksempel. Hvis jeg nu gerne vil købe for de her $50, så vælger jeg lige exit. Og så står der så her, you're buying the underlying asset. Så det er tydeligt, at man køber Tesla som aktie og ikke som CFD. Så kan jeg så få lov at købe mine $50 her i exposure, leverage, X1, men det er faktisk en underliggende aktie. Og jeg trykker så open. Sådan. Så har jeg så købt for $50 i Tesla, som jo i virkeligheden kun er cirka en fjerdedel aktie. Og jeg kan lige vise det samme. Så hvis vi nu så skulle vælger så at sælge nogle Tesla-aktier. Den kan vi så tage med gearing. Det er så $100. Det er mindst 500 i alt. 100 gange 5. Og her der har jeg så valgt at sælge. Det vil sige, at jeg går kort i den her handel. Og jeg åbner min handel. Og så har jeg så både en lang og en kort position her. Den modregner sig her. Hvis jeg så trykker på Tesla, så vil jeg så se både mit salg her og mit køb her. Og hvis den er markeret her som CFD, når det er en CFD, og som almindelig, når der ikke er nogen markering. Det er også her, hvis jeg skal lukke en handel her, så skal jeg trykke på det lille X her. Jeg skal ikke bare trykke på buy her for eksempel, for så åbner jeg en ny position. Ja, der vi jo har haft en del support-spørgsmål med det, at folk kan ikke forstå, hvordan de lukker handlerne. Så det er vigtigt, at lige kigger på det, fordi man kan komme til, at man tror, man skal sælge, men så er man altså gået short, så man skal huske at trykke på den lille... Ja, det var det, jeg så lige gjorde der. Jeg kan lige vise, det, hvis man nu har den her Tesla, og så vil man gerne, man er lang i den, og den vil man så gerne lukke, så trykker så salg der, og så er det så, at man kommer til at åbne en ny handel. Nå, ja, det fik jeg så ikke lov til af en eller anden grund. Men man kan så problemet er, at man kan sætte den op til at eksekvere automatisk også i øvrigt her ved at trykke buy or sell. Det er nok der, problemet mest opstår. Så det skal man måske lade være med, eller så skal man i hvert fald være rimelig sikker på fingrene. Jeg har i hvert fald gjort det forkert et par gange der. Det er så markeret med gråt, hvis man gør det. Laver den her automatisk eller et kliks aktivering, som det hedder. Jeg kan også lige vise her, man kan gå ind for eksempel, ja, man kan view chart her, det er så de her genveje, der er på det enkelte instrument. Man kan også sætte en price alert. Lidt småt. Sætter lige en price alert, det vil sige en kursalarm, og den får man så på via push eller på e-mail. Ja, det forsvandt så. Sætter den så her på SP500 i stedet for. Den sætter vi så op på 2900. Vi kan også sætte en procentsats op, hvis nu SP500 flytter sig 1%, så kan man så få den ud, eller få en alarm ud på 1%. Great alert. Yes, og jeg kan måske lige vise os en
handel i, skal vi tage en råvare. Jeg ved ikke, Erik, tror du, det var tydeligt nok det der med forskellen mellem, når man, ja, det er en CFD og en ETF, men nej, jeg synes, en CFD, godt som man kører det underliggende. Ja, altså det tror jeg da, men jeg må sige, der har ikke været nogen spørgsmål i et stykke tid, så jeg er måske bange for, at spørgsmålsinterfacet er gået ned. Kan I skrive et eller andet? Fordi der plejer som regel at være en del spørgsmål, men nu er Andreas jo også dels grundig, så det kan jo godt være, at der ikke er nogen spørgsmål. Skriv lige for en god undskyld et eller andet, ja eller nej, så kan jeg da se, der er hul igennem. Man kan i hvert fald tydeligt se her, at det er the underlying asset her, kontra hvis det er, man vælger en gearing, så er det CFD her. Sådan. Okay, jeg kan berolige dig mere, Andreas, at folk skriver, at det er en god gennemgang, og der er hul igennem her i hvert fald. Okay, så det er altid noget, jeg var bange for folk, de, jeg ved ikke, hvad der skete derude, men der er i hvert fald ikke nogen softwarefejl. Okay, det er godt. Der kan være andre fejl, så ja. Men så tror jeg, at jeg vil prøve at finde en person, jeg vil kopiere her, og så vil jeg vise, hvor let det er. Og det kan man nemlig også gøre her på sin virtual account og følge med, og det er en rigtig god måde at få lidt føling med det hele. Både med copy traders og selvfølgelig også almindelige investeringer. Hvis vi nu skulle tage Jeppe her for eksempel, så klikker vi lige på Jeppe. Og vi har jo faktisk kigget lidt på ham, og han har også et feed her, hvor han skriver lidt forskelligt i øret. Og han plejer også at være ret god til at svare der, så en svensker her kan se, der har skrevet et eller andet. Nå, men man kan også se en chart for, hvordan det er gået for ham. Hvis man så skal kopiere, man kan også vælge at smide ham ind i sin watchlist, så man kan følge med ham. Det gør man bare ved at klikke på det her lille plus. Hvis man gerne vil kopiere ham, så trykker man copy. Så kommer det her købsbillede op i Jeppe Kirk. Han har så lavet de her 6% afkast de sidste 12 måneder, og det er blandt andet også, fordi der er nogle af de dårlige måneder der fra slutningen af 18 med i det. Man vælger så et amount, mindst $200, som jeg sagde. Hvis jeg nu tager $1,000, så regner den her så ud, at den gennemsnitlige kopierede trade size, Jeppe har temmelig mange positioner, den vil så være $18. Så det er altså ikke ret meget. Så derfor skal man måske ikke kopiere med et alt for lille beløb, for så bliver det nogle meget små kopistørrelser. De bliver typisk åbnet ned til, jeg tror det er $1 eller det omkring. Man kan så angive her, hvornår man gerne vil trække pengene tilbage. Hvis nu ens investering den falder fra $1,000 til $600, altså man taber 40%, så stopper man automatisk med kopiering. Så sørger systemet for, at alle handlerne bliver lukket, og så er man så ude og tager det tab, der nu måtte være. Den kan man ændre til mellem ja, det er så mellem 5% og 95%. Jeg vælger så bare at lade det blive ved de her 40%. Man kan så vælge, om man vil kopiere de åbne handler. Nogle gange er der nogen, der spørger om vedkommende, om man skal åbne de her handler, fordi problemet er, at man kommer ind på nogle andre kurser, end Jeppe har købt til. Hvis han har måske haft nogle af de aktier i meget lang tid, og det kan være, at han har nogle stop losses, eller nogle take profits, eller et eller andet. Men i det her tilfælde vil jeg så kopiere de åbne handler. Og det er så mest amerikanske aktier, Jeppe investerer i, og US er jo åben nu, så jeg vælger så copy. Og så er der så kopieret. Trykker jeg lige på ham. Så kommer jeg ind i min egen portefølje her. Går lige tilbage her. Her. Du kan se Jeppe her. Jeg har investeret $1,000 i Jeppe. Jeg har tabt cirka $1 nu, det er så i købspread. Klikker på ham. Og jeg har så alle de her investeringer. Jeg kan så se, de er faktisk ikke. De er så ved at blive handlet her. De her nede er handlet. Nej, det er klart, det er fordi, det er ikke amerikanske, de øverste her. Det er så nogle tyske og franske. Og der var også et Ørsted, var der også. De bliver først handlet, når markedet åbner i morgen. Det pågældende marked. Men de her ETF'er her er handlet, og alle de her aktier hernede. Andreas, Jan han spørger til det her med, at jeg tror, det var det $19 i gennemsnit på hver handel. Men det er vel netop et gennemsnit, fordi det kan jo godt være, at lad os sige, Jeppe havde lagt 90% af sin portefølje i Amazon og resten i de andre.
Det er vel så også det, der kommer til at ske med de 1000 dollars, du lægger. Så gennemsnittet betyder jo ikke, at der er lagt 19 dollars i Amazon. Der kan jo så ligge, du ved, 90 dollars, og så er de resten der tilbage. Man kan faktisk se det. Ja, man kan se det her. Det investerede beløb fremgår af den her kolonne, invested. Og hvis vi så ruller ned, så kan vi se, der er for eksempel en Nvidia her. Det er så 12 dollars. Og så ruller længere ned, helt ned i bunden, så er Facebook, det er så 56 dollars. Og det kan faktisk godt være flere forskellige. Ja, han har nemlig lavet mange handler. Han har lavet 1, 2, han har lavet 6 forskellige handler. Han har garanteret haft Facebook i årevis, og så købt langsomt op. Men vi får så lov til at åbne dem til den kurs, der nu er i dag, som jeg sagde før. Og her kan jeg så i øvrigt gå ind og lukke de enkelte handler, hvis jeg ikke vil. Hvis jeg synes, det er en dårlig investering, han lige har lavet der. Men sådan fungerer det, og derfor vil det også, der kan være nogen, som selvom man investerer 1000 dollars i dem, hvis de så kun har nogle små åbne positioner, så får man måske reelt kun investeret 100 dollars eller 50 dollars eller et eller andet. Det skal man lige være opmærksom på. Men så nemt fungerer det. Jeg kan så lige vise os her en, viste os, da jeg startede her, historikken. Jeg har Omar her, som jeg lukkede. Jeg har også en Tesla-handel, som jeg lukkede lige før og tabte en dollar på. Og min Germany 30 her, som jeg også har lukket og tabt på. Man kan så gå ind og se på de enkelte handler her. Ja, det er så en ældre handel her fra tidligere i dag, fra i går, som åbnede i går og lukkede i dag. Og der har været et overnight fee her på næsten 1,5 dollar i øvrigt. Man kan under, det kan man så ikke på sin virtual account, men man kan, når man har en rigtig konto, så kan man så gå ind her under history, og så vælge herude i siden en account statement. Jeg har faktisk en slide om det her, her bagefter, om hvordan man ser en given periode, alle de handler, man har foretaget, og de resultater, man har haft. Det er også noget, man kan bruge for eksempel i forhold til skat og så videre, når man skal opdele, om det er det ene eller det andet. Men især den her periodevise visning, så man også kan følge med i, hvordan det går sådan lidt mere specifikt, hvis man gerne vil nørde med det. Man kan også få det her vist som en graf på forskellige måder. Det kan jeg så ikke her. Jeg kan i hvert fald gå ind så med Jeppe, og så få hans portefølje vist grafmæssigt. Der kan man så se den allokering, han har. Han har en lille smule krypto, og han har 2% af sin portefølje i ETF'er, og resten har han så i enkelte aktier. Der er, skal lige se her, der er nogen, der eksempelvis kun ham her, Olivier Danvel, som også er med i det her eToro-forløb. Han investerer primært i valuta, og så har haft nogle udmærkede afkast. Ikke sindssygt høje, men til gengæld også relativt lav risiko, lav risiko, og det er selvfølgelig også noget, man skal se på, specielt hvis man kopierer 5 eller 6, så skal man jo se på, at de ikke alle sammen nødvendigvis har en meget høj risiko. Ham her, Olivier, han har faktisk en gennemsnitlig risiko på kun 3, hvis gruppe 3, det er en meget, meget lav risiko, og har også 5.500, der kopierer ham. Og han handler så, her kan man se, primært i valuta. Ham kan vi også lige prøve at kopiere, jeg mener, han har en lille smule valuta, hvis vi nu også tager 1000 dollars. Ja, men han har kun nogle små handler. Så han har ikke særlig store handler lige nu, så der får man kun handler for cirka 20 dollars. Men så følger vi så også ham i det her tilfælde. Der er også de her copy portfolios, som man selv lige kan gå ind og kigge lidt nærmere på. Men for eksempel er der den her cybersecurity. Der er så beskrevet lidt her omkring den her portefølje med, hvordan de udvælger den osv. Det er så typisk aktier inden for cybersecurity, typisk amerikanske jo. Og der er 100% stocks, og det er så de her aktier. Det er ikke lige umiddelbart nogen, jeg kender. Jo, IBM selvfølgelig, men der skal nok være nogen derude, der kender alle de her. Men hvis man så investerer i den her, det er en form for, det vil jeg næsten mere kalde investeringsforening jo, men altså fungerer på fuldstændig samme måde som copy trading. Og det er så, mener det,
prøv lige at skrive 2.000. Jeg mener, det er mindst 5.000. Ja, det er mindst 5.000. Og igen, hvis den så falder her, kan man så lukke sine positioner ned. Og nu er jeg så investeret her i cybersecurity. Og den ligger så også i min portefølje. Ja. Med de aktier, der nu er fuldstændig afspillet sig i forhold til, eller afspejlet i forhold til de 5.000, jeg har investeret. Det sidste, jeg lige vil vise, det er så ja, søgefunktionen heroppe. Der kan man så både søge på markedet, og man kan søge på forskellige mennesker, eller trader, der nu er derude. Lad os se. Erik, jeg ved ikke, tror du, jeg har glemt at fortælle noget? Eller har jeg været nogenlunde hele vejen rundt om hans platform? Fint igennem. Altså, der var en, der spurgte, når man så kopierer en og så lukker en handel, er det så traderen, der får pengene? Men det er jo vigtigt at sige, at det er jo en selv heldigvis, der får. Ja, altså det bliver åbnet på ens eget depot jo. Altså traderen får selvfølgelig besked om, at der er nogen, der kopierer ham, men han har ikke noget med det at gøre. Han kan ingenting gøre jo. Jo, han kan skrive til dig. Men og så hvis han er god nok og har været, der er jo sådan et der er sådan nogle forskellige kategorier, man skal i. Man starter som et kadet, og så rising star, og så champion, og så elite, tror jeg, man bliver til sidst. Og Jeppe der, han er for eksempel elite. Altså hvis man er rigtig god til det, så får man jo penge af, ja, af Toro, som tak for hjælpen, kan man sige. Ikke? Fordi ja, at man er en god trader. Man får flest penge, hvis man er elite popular investor. Og det tager, der går i hvert fald et år, før man overhovedet kan blive det. Så man starter sådan 2 måneder i hver trin og så videre, så får man, er det som rising star, så er det vist $500, ikke? Og så er det $1,000 som i det næste trin, og så får man så nogle procenter, når man så kommer længere op. Men så har man jo også kunne demonstrere, at man kan noget i hvert fald. Så, men altså, det foregår på ens eget depot, og ja, man betaler det samme, som den, man kopierer, gør. Men man ved selvfølgelig ikke, hvor meget vedkommende, der kopierer, selv har investeret jo. Det er jo, det er jo op til vedkommende selv. Så er der et par spørgsmål, det ved jeg glæder dig, Andreas. Men der er nogen, der gerne vil vide lidt om skat, og der er noget med, vi har snakket om, at skrive en artikel specifikt om skat med det her, fordi det er selvfølgelig en lille smule langhåret, hvis man gerne vil gøre det fuldstændig korrekt. Ja, altså man kan jo sige, helt generelt kan man sige, at eToro er jo en udenlandsk broker, som ikke har en aftale med skattevæsenet eller med skat og indberetter automatisk, ligesom eksempelvis Saxo Bank gør og Nordnet. Nordnet er jo faktisk også udenlandsk, men de har sådan en skatteaftale, så de indberetter automatisk. Men det gør eToro ikke, så det skal man selv stå for på sin årsopgørelse. Og så er miseren, kan man sige, at der er jo både CFD'er, der kan også være nogle aktier osv., og i realiteten skal det så faktisk splittes op. Men det kan man blandt andet bruge den her account statement til, og så den kan man så eksportere til Excel, og så kan man så lave nogle summer og så videre. Men man skal selv sørge for at putte det på årsopgørelsen, og hvis eksempelvis man har lidt et tab, og man glemmer at få det på senest 1. juli året efter, altså hvis vi snakker 2019, så er det 1. juli 2020, så mister man faktisk retten til at kunne udnytte det fradrag fremover. Skat får dog, de får ikke besked om handler og så videre, men de får dog besked fra de udenlandske skattemyndigheder om, at man har en konto. Det gør de typisk i hvert fald, for eksempel hos eToro. Og så vil skat så skrive til en, at man skal, om ikke man har noget, man skal indberette i forhold til det. Det er jo ikke sikkert, at man har det, men hvis man nu har. Så ja, det vil man nok lave et lille skriv om, og vi har jo også lavet en skatteguide, som i store træk fortæller om reglerne, som man kan downloade. For eksempel ved at skrive sig op hos Invested, og vi har også artikler både på daytrader.dk og Invested, som omhandler det her. Men altså, der er lidt mere arbejde i det for en selv, frem for hvis det bliver indberettet automatisk. Men handler man CFD også hos f.eks. Saxo Bank, så skal man også sidde og beregne og fedte med tallene. Men det er trods alt indberettet til skat, men man er selv pligtig til at få det over i de rigtige rubrikker på selvangivelsen eller på årsopgørelsen, som man også gør her. Så lige så snart man har noget med CFD og ja, i det hele taget værdipapir at gøre, så kommer der lidt arbejde i forhold til skat.
man risikerer også at snyde sig selv, hvis ikke det kommer ordentligt på, så det må man hellere gøre. Men vi vil skrive noget om det i hvert fald, så der er jo et stykke tid til, man skal rapportere i forhold til handel i år i hvert fald. Ja. Jeps, perfekt. Der er ikke flere spørgsmål. Der har været en del spørgsmål, men jeg var i stand til at svare på dem undervejs skriftligt. Så, og de, der jeg ikke har svaret på, dem har jeg faktisk stillet videre til dig. Så medmindre du har andet, så... Nå ja, jamen det har jeg. Jeg har faktisk lige afsluttet slides her. Jeg vil lige vise hjemmesiden her. eToro's hjemmeside, de har for eksempel den her blog, som jeg synes er meget interessant. De laver også daily updates, market updates, både inden for krypto og hvad der rører sig i markedet, og inden for for eksempel forskellige trends og så videre. Og man kan søge på alt muligt hernede og læse. Og det kan man så også få, og man kan så også i øvrigt læse om popular investors, social trading og investering og market hour, det her 0% commission, det her zero commission stocks, de her noget omkring Brexit og lidt om baggrund og sådan noget. Man kan vælge sprog her, og det samme kan man jo også gøre på platformen dansk. Det er ikke lige helt præcis det samme, der er blevet oversat, men det meste bliver faktisk oversat. Yes, og så vil jeg så lige gå tilbage til de afsluttende slides. Det var websitet her. Så det er egentlig også sådan lidt opsummering. Man kan handle til markedskursen, trade. Det glemte jeg faktisk at vise her, så det er måske meget godt. Man kan så samtidig tilføje take profit, at man sælger automatisk markedet, hvis man opnår en vis profit, enten i procent eller i dollars. Og det samme med stop loss. Man skal faktisk have et stop loss. Det er obligatorisk at have. Man kan selvfølgelig ændre niveauerne efterfølgende. Udgangspunktet det er 50% den ene og den anden vej, og det er så i forhold til det, man investerer, altså det amount, man investerer. Man kan også i stedet for at vælge trade, det kan man fx gøre, hvis markedet er lukket, så kan man lægge en ordre ind. Man kan også lægge en ordre ind, så når markedet så når det niveau, så bliver den så eksekveret, hvis en bestemt kurs rammes. Man skal lige være opmærksom på, at stop loss, det er ikke garanteret. Den kan godt rykke sig en lille smule, hvis markedet rykker sig hurtigt, og det gapper, altså flytter sig lidt mere, hvis det går lidt stærkt. Man kan også anvende noget, der hedder trading stop, som fastfryser en gevinst eksempelvis, eller man fastfryser en gevinst på eksempelvis $20, og hvis kursen så bliver ved med at stige, så rykker gevinsten så opad, og hvis så kursen så falder tilbage til de her 20, ja, så bliver aktien så automatisk lukket, og så lukker man den her gevinst. Så man sikrer sig ligesom en åben gevinst. Det kan være en meget god funktion at bruge, men den kan også snyde ind, hvis markedet det bevæger sig hurtigt op og ned. Så var der det her one-click trading under settings. Som jeg sagde, det er både smart og farligt, for man kan ret hurtigt komme til at åbne lidt for mange positioner. Fordi man åbner en ved at klikke en gang på enten køb og salg, så åbner man en position af det, man nu har angivet med det amount og den gearing, man nu har valgt. Og hvis man skal lukke positionen, så husk, at man først lige skal klikke på positionen og så trykke på det lille røde kryds, så man ikke åbner en modposition i stedet for. Og det er også muligt, at under portfolio, det her lille hjul, at vælge leverage, så man kan se, hvilket gearingsniveau der er på listerne, f.eks. med history, altså det, man har handlet, og det, man har i sin portefølje. Man kan jo tilpasse både watchlist og porteføljen også, hvad man viser, om man vil se units eller leverage, eller hvad man vil se købsalg osv. Når man bliver kunde, så får man også adgang til nogle konsensusestimater og forskellige analytikers analyser faktisk af de større aktier, typisk de amerikanske, men det kan man så kun få, hvis man har en real account. Man kan gå ind på hver enkelt aktie og læse for eksempel nøgletal og så videre. Det kan man altid gøre og se kursudvikling og så videre. Og læse lidt om selve aktien, hvad den laver og så videre, hvornår den blev stiftet og sådan noget. Og så som jeg sagde, man betaler ikke courtage og spreadtillæg ved zero commission, som er en kæmpe fordel, som man har her hos eToro.
Og det er især godt til mindre positioner jo, og særligt udenlandske aktier, for hvis man går ned i sin bank og køber udenlandske aktier og ETF'er, så bliver man i den grad røde i forhold til det her med i forhold til gebyrer og transaktionsomkostninger og alt muligt underligt, årsgebyrer, hvad ved jeg, VP-gebyrer og sådan noget. Men gear eller shorter, så er det CFD i stedet for aktien, og så er det, man skal betale renter og et lille spread tillæg også. Den her account statement, det er bare en beskrivelse af, hvordan eller hvor man kan finde den, og den kan eksporteres til Excel på givende datointervaller. Man kan både bruge den til at følge med i, om man har tabt eller vundet, og hvad man har lavet osv., men også i forhold til skat. Så har jeg lige en slide her omkring omkostninger. Der er ikke nogen, som jeg nævnte, der er ingen skjulte omkostninger i forhold til zero commission handel på aktier og ETF'er. Og hvis ikke jeg har nævnt det, så kan man også handle de amerikanske aktier, hvilket man jo ikke kan normalt, det tror jeg, hvis nu nok jeg har nævnt. Men man bliver heller ikke opkrævet gebyr for realtidskurser, hvilket man... Du mener amerikanske ETF'er, ikke sandt? Ja, hvad sagde jeg? Du kom til at sige aktier. Okay. Men, og det kommer man jo rigtig mange steder, så det er mere det. Ja, det er rigtigt. Det er kun de amerikanske ETF'er. Man kan sagtens handle ETF'er, som er udbudt af amerikanske udbydere, for at være helt præcis. Det er jo ikke iShares for eksempel. De har jo masser af ETF'er i amerikanske aktier. Dem kan man selvfølgelig godt handle, men de er udbudt af en europæisk udbyder, typisk handlet i euro. Men det er dem, der er udbudt af de amerikanske udbydere, som jo har nogle helt vanvittigt lave årlige omkostninger. Hvis man synes, at de iShares eksempelvis har meget lave årlige omkostninger, hvilket de også har, så er de endnu lavere i de amerikanske. Så det er rigtig ærgerligt, at man ikke kan handle dem normalt, men det kan man altså her. Og så, ja, man betaler ikke gebyr for realtidskurser. Ofte så skal man jo abonnere på realtidskurser for de enkelte børser for aktier. Der er så til gengæld, vil jeg så sige, det er nok det største minus, man kan sætte ved den her platform, det er, at der er et hævegebyr på 25 US dollars. Og det er en lille smule urimelig, vil jeg nok sige, men derfor skal man ikke rende og hæve i tid og utid, i hvert fald. Der er selvfølgelig overnight fee ved CFD-positioner, når man holder dem over natten, som jeg har været inde på. Der er nogle vekselomkostninger, hvis man overfører en anden valuta end den konto, eller ens konto er denomineret i. Hvis man fx overfører euro til US dollars, så vil der komme et ekstra gebyr. Så man skal bare sørge for at overføre US dollars. Der er et inaktivitetsgebyr, hvis man ikke logger ind i 12 måneder, og det er så på 10 US dollar per måned. Det var det. Ja. Så vil jeg sige tak for den gang. Jamen, tusind tak, Andreas. Jeg synes, det var en rigtig god og tålmodig gennemgang, hvor man fik stille og roligt indblik i, hvad man kunne på platformen. Og jeg kan se her, at folk også er glade for det. Så tusind tak for i aften, og skriv endelig til support@daytrader.dk eller support@investor.dk, hvis I har spørgsmål. Og så håber jeg, at vi ses igen en gang. Hej hej.